og så går jeg lige i gang. Altså, kan vi ikke? Nå. Hvad? Jo, så lad være. De tvinger os tilbage til abestadiet med sådan nogle lange arme. Når jeg ser indvandrermænd, de griner af os. De skriger og griner, når de kommer forbi. Så griner vi også lidt af dem en gang imellem, ikke? Det var fandme, det var sgu dejlige bryster, Frank. Men nu, altså hvad fanden... Jamen, kan vi have en sidemøde i receptionen, hvis hun ikke har bryster? Du ved at sige goddag til folk? Vi ikke. Hvis der kun er et ene bryst, det ser helt vanvittigt ud. Det kan vi ikke. Og så er han jo altså også en aggressiv fætter. Det er de slaver. De er så hissige. Har han slået nogen? Ja, det her, der er kun spørgsmål om sekunder. Okay, hvad er der sket? Ja. Vi har brug for noget hjælp nu her. Lars har... må jeg sige voldtaget? Sin au pair-pige fra Thailand. Øj, kan du huske en thailandsk au pair? Jeg har ikke voldtaget hende, Frank. Hey, det har jeg ikke, hvad? Frank. Jeg prøver at høre, det har jeg ikke. Lige nu? Hvorfor kommer I her og fortæller mig det? Det skal bare ikke ud, det her. Nej, prøv lige Lars. Du er kommet til Mr. Blindgyde himself. Der er ikke noget, der kommer videre her for det her køkken, det kan jeg godt love dig. Og jeg synes lige, vi skal holde fast i den, også når vi kommer på. Ja. Fordi, du ved, Mia, altså hun forstår bare ikke voldtægt.